damer og herrer. Jeg bliver simpelthen nødt til at lægge mikrofonen, så kan du nyde lyden, mens jeg stopper fingrene i øret. Vi skal lige have ham kørt frem til stage og pre-stage, eller omvendt, pre-stage og stage. Ja, så sker det. Fingrene i ørerne. Det er larmet godt og grundigt, men det var som om, at jeg ved ikke, om man kiggede et gearskift, eller hvad der skete der. Lyden var i hvert fald god nok, men farten var måske ikke helt det, vi havde håbet, og tiden på 13.78, den tror jeg helst, han vil have, vi glemmer at lade være med at notere nogle steder. Men